Else Marie Pade blev født i Aarhus 1924. Som barn led hun af lungebetændelse og nyrebækkenbetændelse, og var derfor afskærmet fra omverdenen gennem sin opvækst. Hendes ensomme timer blev brugt på at skabe hørebilleder i sit hoved. Lyde, som hun senere lærte at udvikle, optage, manipulere og udgive som konkret og elektronisk musik. Som teenager gik Else til klaver hos Karin Brig, som var en af de førende pianister på Aarhus Konservatorium. Karin Brig introducerede hende til modstandsbevægelsen, og som 17-årig sluttede Else Marie Pade sig til DK's eneste sabotagegruppe for kvinder, men blev desværre arresteret af Gestapo i 1944. Midt om natten, helt udkørt efter en lang, hårdfør afhøring i Aarhus Arrest, vågnede Else op med et skrig i sin celle. Denne nat havde Else en nærmest spirituel oplevelse, hvor hun så en stjerne, som oplyste hendes celle gennem trammerne. Hun så engle, dæmoner og mere til, og for sit indre øre hørte hun en melodi. Med spændet fra hendes hofteholder ridsede hun melodien til du og jeg og stjernerne på cellevæggen. Efterfølgende blev Else flyttet til Frøslevlejren, hvor hun begyndte at komponere mere seriøst. De indsatte fra hendes gruppe lovede hende at støtte hende økonomisk, hvis de kom ud igen, så hun kunne uddanne sig på konservatoriet. Efter krigen faldt hun over den revolutionerende komponist Pierre Schaeffer og hans nye musikalske bevægelse Konkret musik. Musik med objekter som instrumenter og avantgarde for alle pengene. Efter en rundvisning i Schaeffers studie kontaktede hun DR og fik derefter midler og remedier, båndoptagere og klippeværksted til at skabe sit første konkrete værk. En dag på Dyrehavsbakken. Dernæst blev Else Marie Pade kontaktet af Danmarks Skoleradio, som ville have konkret og elektronisk lydillustration til en række eventyroplæsninger. Særligt nævnværdig var lydsiden til H.C. Andersens Den lille havfrue. Dejlige stemmer havde de, smukkere end noget menneske. Og når det da trak op til en storm, så de kunne tro, at skibe måtte forlises, svømmede de. Her skulle Else blandt andet bruge lyden af en havfrues sang, og endte med at rådføre sig hos ingeniør Holger Lauritsen på DR's akustiske laboratorium, og han lærte hende at operere en tonegenerator, så Else Marie Pade nu kunne lave ren elektronisk musik. Efter en tur til verdensudstillingen i 1958 i Bruxelles, komponerede Else hendes første rene elektroniske værk. 7 cirkler. Skabt i en tid, hvor ord som sampler og computer lige så godt kunne have været en by i Rusland. Bestående af et virvar af sinustoner, som bliver sekvenseret, transponeret og moduleret, inspireret af den futuristiske hovedattraktion Atomium, Karlheinz Stockhausens matematiske og geometriske partiturtilgang, Ligetis klangfarveprincipper og Pierre Boulez serielle musik. Herefter fulgte en inspirationsmættet periode, hvor Else Marie Pade blandt andet komponerede det konkrete mesterværk Symphonie Magnetophonique, som beskriver en dag i København ud fra dynamiske og rytmiske arrangerede optagelser af alt fra sporvogne til vækkeure. Et glasperlespil, som selveste Stockhausen brugte sammen med 7 cirkler, når han skulle demonstrere den elektroniske musik på hans lectures rundt omkring i Europa og USA. Samt den imponerende Faust Suite, som var endnu en bestillingsopgave fra DR, komponeret som underlægningsmusik til Goethes Faust. Centralt for dette værk er svævningsprincippet, som er et psykoakustisk fænomen, hvor nærliggende toner interfererer med hinanden, så der opstår modulation, der udarter sig som pulserende tremolo eller helt nye toners entré. Hvad der efter min mening er endnu mere spektakulært end selve lydene, er partituret, som på bedste Stockhausen-manér er udført på matematisk millimeterpapir med grafiske og geometriske former. X-aksen angiver tid, Y-aksen angiver et frekvensspektrum. I sidemargen angives fortællingens handlingsforløb og effektprocesseringsnotater.
De visuelle ligheder til et moderne DAW er forbløffende, og jeg er nærmest målløs ved tanken om, at dette er udarbejdet i 1962. Else Marie Pade var en proaktiv kvinde, som var grænsesøgende i sin kunst, hvilket ikke var socialt accepteret i hendes aktive år. Hun blev set som provokatør, og det, at hun komponerede musik, der var så fremmed for samtiden, blev set som unødvendigt, udfordrende og nærmest uartigt. I en paneldebat, hvor der blev sagt, at Else Marie Pades værker ikke kunne betegnes som musik eller kunst, svarede hun: når menneskeheden har kunnet korsfæste Jesus Kristus, kaste Mozart i fattigmandsgrav og kalde Beethovens sene strygerkvartetter for gale, så giver jeg ikke noget for samtidens dom. Dernæst blev hendes mikrofon slukket, og der blev sat noget Schubert på i stedet. Når Else Marie Pades mandsdominerede og konservative samtid ikke kunne kapere hendes vision, giver det derfor god mening, at hun sank hen i glemsel indtil 2001, hvor nogle elektroniske musikere fandt og udgav digitale remasters og remixes af hendes gamle båndmateriale fra DR's arkiver. Heldigvis levede hun længe nok til at modtage en brøkdel af den anerkendelse, hendes kompromisløse bagkatalog havde gjort hende fortjent til. Else Marie Pade var elektronisk musikpioner længe før Kraftwerks medlemmer havde lært at gå. Hendes revival var ikke blot fair, men ganske enkelt afgørende i forhold til vores musikkultur og historie. Else Marie Pade, svæv blidt og hvil i fred.